What the fuck? William, wieder. De vijfde skiller. Oké. Piep. Ja, die werden dadelijk de crossbar challenge noemen zijn. Maar dat wordt schoppen. Er zijn wel swimtie. LOL. Ja, weil ich muss den Finger nicht vorhanden. Mike, lernen wir noch. Bruh. Oh. Hey. Papa Pusche. Papa Pusche. Jeg skal lige være sammen med skødet, min. Gå væk ved ham. Lad nu være, Sip. Og det gik ind. Nej. Det kan man sagtens. Det kan man. Nå, man kan sgu dig. Du kan ikke se dig. Hey, Drip. Hey, Drip. Hey, det er mit, du. Det er det sgu ikke. Ja, så går det efter mig. Ja. Ej, vi skal have det hele med. Jeg er efter Gucci. Gucci with pussy. Ja, det er dig. What the fuck? Hey. Yes. Ej, det er fedt, hvis det bliver ramt. Altså, jeg kigger hele videoen igennem og finder de sjove steder, og så klipper jeg dem bare sammen. Ind i stedet for. Mike. The pussy destroyed. Altså, hvorfor Jeg tror, du er med. Ja, vi tror, vi lå at rulle rundt. Vi laver tilbage. Nej, det klipper ud. Ja. Jeg kan ikke, vi lå bare rulle rundt på græsset. Man kan ikke se bolden der. Det kommer med i video. Vi klipper bare ud, der den ligger. Illuminati skal være. Skulle du med venstre? William, gå nu væk! Du var en sorg! Jeg kommer lige med. Ej, Emil, der er sgu ikke optaget, den er stoppet. Hold up.
det er sgu. Nej, kunne jeg vide, for du går? Vi har kommet til første minut. Vi lærer lidt dansk show. Nej, du flere. Vi kommer lidt dansk, kunne slå i dansk show. Vi laver lidt ligesom en vej. Vi glæder mig til at se. Hvad fanden er det der? Ja, nu er det så ligesom mig. Jeg skal pisse. Ja, det kommer så med. Det skal vi have med. Det står jo ikke noget. Min pisse står klør. Står den op og klør? Jeg har lidt kun. Like a bullet train. Come on. Moving like the speed of sound. Så gør du det selv. Fuck, hvor du ringer. Hvorfor er der ingen, der gider at skyde med mig, altså? Fordi du er sådan der. Jeg bare sagde. Du skyder bare, når du ikke må skyde. Og så påstår du aldrig, at de skyder. Jeg er op 3. Gift. Jeg skal ramme.